Let's keep the speed. Don't break, don't break. Keep it up, keep it up. Keep it up. Go after him. Go after him. Det er god tid, mand. Okay, first, I just talked a little bit to Carlos about yesterday that I stress you. I'm not quite sure that we do exactly what I tell you. It's my job to sit in the car and guide you. And if you want, I can do it different. I'm not safe. You understand? Many times when you feel tension, you are like this, you know? And it's not easy. I know it's difficult, but it's difficult to be here. This is a very, very nice team to be on. Especially for me. And you have to know there is a reason why you're all here. There is a reason that I expect all of you to be a part of it and make a difference. Altså, jeg brugte meget tid på min cykel, og mit udstyr nogle gange så meget, så det også gik i stykker for mig. Det var hele tiden at forsøge at få det maksimalt ud af materialet, ikke? Og nogle gange så blev der skruet og pillet lidt for mig, så var der en skrue, der blev skruet over, eller gevind, der blev ødelagt, eller et eller andet. Hvis du ikke skruer en skrue over 10 gange, så finder du aldrig ud af, hvor langt man kan skrues. Nu vil man til at sige nogle ting, som jeg ikke er ret god. Nej, men ikke det. Altså, at, ja. Nej, men jeg er ikke så god til at skal vi sige, snakke om mig selv sådan. Altså, jeg kan godt se, at det her hold, det ved du nok. Ja.
Det er så også okay, og det er jo nok bare mit livsværk, ikke? Længere den jo ikke. Og det er det jo. Og, men det behøver slet ikke at gøre det mindre spændende, jo, altså. Men ikke for mig selv. Altså, det er jo også det, der er lidt hurdlen i det, har været langt hen ad vejen, ikke? At jeg skal give mig selv lov til at gøre det her. At jeg skal lade være med at gå kigge på eller tænke på, om alle andre vil nu synes, det er godt nok, det her. Jeg tror, når det største nederlag, man kan få, det er, når andre de synes, man er en dum idiot. Gør jeg tingene forkert. Jeg skulle bare spurgte selv jo, altså. Han var ikke hurtigere end mig jo. Altså, at han ikke tager fat i hornene og kører, det fatter jeg ikke. Jeg havde kraftigt kørt røven ud af bukserne. Jeg skal bare køre selv, jo. Ja. Det var Kim, der sagde, at jeg skulle sætte hjulet. Ja, du skulle sætte hjulet med. Ja, men så kom ham der fuck-idioten der. Du skal være meget mere cool. Du skal være meget mere cool, altså. Så kom jeg til at... Jeg ved ikke, hvad der skete. Allerede inden da. Hvad var det, jeg spurgte? Jeg fik lov til at køre. Jamen, det gjorde jeg også, da han gik kold. Så kørte han med alligevel. Så Bakstad, han var da i bukserne på Brady, mand. Så skal man bare ud og sidde igen, jo. Ja, men ikke i morgen. Ej, det var Jens. Jeg er skuffet, Jacob. Ja, det er ligeglad. Ja. Ja, hvorfor er du skuffet? Ej, det var fis. Og gas. Har jeg nogen grund til at være skuffet? Nej. Den gule t-shirt, den inden for rækkevidde. I morgen kører vi fra starten, Pille. Ligesom vi plejer. Prøv at tænke på, hvis han ikke bruger et lille kraft den første uge. Hvis du ikke har mistet 9 minutter, hvis du ikke har været ude på hver eneste dag. Jeg har kørt mig i form med de der ude.